Gær og gæring det er vigtige processer inden for biologi og fødevareproduktionen, så her der kommer nogle af de grundlæggende oplysninger om gær og gæring. Gær er en type encellede mikroorganismer, primært tilhørende slægten Saccharomyces. Den mest kendte art det er Saccharomyces, som bruges i bagegær og gæring af alkoholige drikke som øl og vin. Gær er i stand til at udføre gæring, en metabolisk proces, hvor sukkerstoffer omdannes til andre stoffer, som etanol og kuldioxid ved hjælp af enzymer. Den her proces frigiver energi til gærcellerne. Gær bruges i bagning som hævemiddel. Når gæren blandes med sukker og iltfattig dej, gærer den og producerer derfor CO2-gas, som får dejen til at hæve, og etanol, som så fordamper under gæringen eller under bagningen. I alkoholproduktionen bruges gær til at fermentere sukkerarter i frugt, korn og andre råvarer. Dette resulterer i produktionen af alkoholige drikke, vin, øl og spiritus. Gærs livscyklus. Når gær befinder sig i et miljø, hvor vækstbetingelserne er gode, så formerer det sig ved knopskydning. Når knoppen har nået en vis størrelse, så afsnøres den og efterlader et ar på modercellen. Ved afsnøringen så kommer modercellen og dattercellen til at indeholde hver sin kerne, men med identisk sæt kromosomer. Knopskydningen det starter et sted på modercellen, hvor det aldrig har været brugt før. Gærceller de kan også blive for gamle, idet en gærcelle kun kan dele sig ved et vis antal gange. Normalt siger man, at en gærcelle maksimalt kan knopskydes 25 gange. Bagær de har 2 køn. Det vil altså sige, at gær ligesom mennesker har en form for han- og hunkøn. Men hos gær kaldes kønnene for kønstype store A og kønstype lille a. Dette gælder dog kun for haploiderne. Man kan ikke se forskel på de 2 køn, men hvis vækstbetingelserne bliver dårlige, f.eks. tørke eller høj temperatur, så bruger gærcellerne kønsdifferentiering. Gærcellerne går under disse forhold over til kønnet formering. Kønnet formering det er, når 2 gærceller sammen danner en ny gærcelle, så den nye gærcelle altså har flere egenskaber og dermed har en forstørret chance for at tilpasse sig de dårlige forhold, så den ikke dør. Det her det bliver altså gjort i stedet for at danne en ny celle, hvor kernen indeholder de præcis samme sæt kromosomer, som modercellen gør. Kort sagt så er det altså 2 gærceller, som sammen former en ny gærcelle, som er en blanding af de 2, så den har en større chance for at overleve. Dette gør den i stedet for at danne en celle magen til modercellen, som ellers bare vil dø. Ja, vi har så valgt at lave det her ballonforsøg for at vise, hvordan gær det fodres med sukker. Og i det første glas, der valgte vi at tage 1 teske sukker i, og det næste 2, og det næste 3, og det næste 4, og det næste 5. Så vi havde 5 forskellige glas med forskellige mængder af sukker. Derefter lavede vi opløste vi noget gær i noget vand, og det er meget vigtigt, at man bruger det samme gærblanding her, fordi det skal ikke være gærkoncentrationen i vandet, som gør forskellen. Ja, og dette forsøg det viser så, at der dannes gas, når gær fodres med sukker, nemlig gassen kuldioxid, der forkortes CO2. Og i forsøget puster gassen en ballon op og får ballonen til at flyde ovenpå i et glas med vand. Og det er slet ikke ligegyldigt, hvor meget sukker der er i vandet. Fordi hvis der er for lidt, så kommer gæret slet ikke til at forbrænde sukkeret, og derfor kommer der ikke noget kuldioxid. Og hvis der er for meget, kan det blive giftigt for gærcellerne, og derved så bremser man så CO2-dannelsen. Og vi fandt frem til, at det var faktisk den koncentrationsblanding med mindst sukker, hvor det steg hurtigst, og der kom hurtigst nok CO2 til, at det kunne flyde ovenpå toppen af vandet.